Livret. Leverpostej. Eller Cheerios. Leverpostej eller Cheerios? Leverpostej med Cheerios. Bum, bum, bum. En hotdog. Hvad er det allerpinligste, jeres forældre har gjort? Okay, prøv at høre. Det er en hets, der bliver kørt mod mig lige nu. Jeg kan godt mærke sådan, de spørgsmål, der svæver nu, at I synes, at det er sjovt at stille mig sådan nogle spørgsmål. Ved du, hvad det mest pinlige har været, at mine forældre har gjort? Det er, at de døde. Min far er engang i... det er en skide sjov historie, faktisk, som min far, han... vi var i Bonbonland. Man kan lave sådan nogle blandt selv, eller lave selv slikkepinde, ikke? Så min far, han laver den selv. Tager en slikkepind, ikke? Så laver han den, ikke? Så ligner den, så han lavet den, så den ligner en kæmpe pik. Og så pinligt, ej, de der børn. Der var så mange børn, og de råbte, pædofil, pædofil, og min far råbte med den store pikke slikkepind. Min far, han, så ville han, han begyndte så foran alle de der børn og sutte på den der store slikkesuttepind. Fuldstændig febrilsk hele tiden, bare... Og så sagde han, Markus, nu suttede du også på min slikkepikkepind. Og så kørte han den bare ned i min mund. Tænk at have en far. At vi er nogle folk, der må lede de andre. Jeg gider ikke mere nu. Vi ses. Dr. Power. Tak for nu. Kom, Ingrid. Der er pizza. Nej, jeg skal... Okay.